Hej og Samadina, som også er vant til at sige hej i bloggen, fordi hun engang har været kæmpe blogger i Danmark. Status er, at jeg ikke har postet på min YouTube-kanal rigtig længe, og det er fordi Tina og jeg vil rejse rundt og hvad med. Jeg har været i London, og nu er vi i Milano, og så skal vi hjem og tømme kufferterne, som er små. Min mor siger, ja, hun kalder det at tømme kufferterne, fordi vi rejser så meget. Okay, nu har vi lige forladt vores stamsted, hvor vi sidder på wifi. Archival. Det her, det er outfit of today. Vi får lige en hurtig review. Ej, det er faktisk elsker rigtig meget ved Italien, ikke? Til de her flotte skuldre, der bare holder over alt. Jeg synes, det er så sjovt. Speaking of outfits, så har jeg også købt den dernede, og det er ikke mig her, fordi jeg har købt utrolig mange af de samme ting. Er det cute? Og det er så fedt. Glæder mig meget til at komme ud og shoppe. Og så fortsætter videobloggen. Vi er lige oppe i lejligheden hurtigt, fordi vi skulle lige lægge min computer. Og Tina, hun har selvfølgelig kommenteret til dollars med. I stedet for euro. Rigtig smart. Fandme smart, skat. Prøv lige at se, hvor Messi det er. Ej, det er sgu da sjovt. Det er sjovt. Alting er ikke så... Okay, det er faktisk et luksuslejlighedskompleks, men vi har virkelig fået det op. Ja, rød løber over det hele, og reservation og sådan noget. Det er okay. Det skulle faktisk være et... Her går vi i bad. Og herinde, der sover jeg. Her sover jeg alene. Nogle gange alene. Jeg ligger her og sover ellers, og jeg er virkelig passet af fuld. Så ligger jeg sådan her, og nu er Gina. Jeg ligger stadig og sover der. Okay? Jeg kan sidde og høre herindefra, så kan jeg høre der fucking work, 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 work. Og så kan jeg bare høre det der work, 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 work. Og så er Gina bare danser hen alene, mega stiv i sit undertøj. Jeg kunne virkelig høre det ud. Work, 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 work. Så har vi lige forladt lejligheden. Vi går her. Okay, det her er nødt til at vise. Her er elevatoren, ikke? Jeg svæver det her, ikke også? Ser du godt, så ligner en fucking nøgle. Det ligner en fucking begravelse, altså. Ja, det ligner en fucking begravelse. Den der café tror jeg faktisk er ret hyggelig lige ved siden af vores lejlighed. Hej vloggen, så er vi tilbage, og lige nu sidder vi i en taxa på vej ind til centrum. Vi skal til Duomo kirken. Vi kommer 100% ikke ind i kirken med det her bare ben. Der er en lille dreng, der lige har sagt åh til os. Han så os, og så sagde han bare sådan åh. Forsøger Fie lige at åbne et vindue. Jeg tror fandme, jeg gjorde det. Jeg gjorde det sgu da. Jeg gjorde det på et hug. Jeg kan jo fandme finde ud af alligevel. Ej, var det sindssygt, det der var. Man tror, det er løgn, men det er det ikke. Godt gået, skat. I Laursen kan jeg sgu andet om at sidde og trykke på tasterne. Hvad så, Gina? Hvor er vi? Det er så pænt. Wow. Det er så flot. Sygt gerne ind i kirken, men på grund af det her. På grund af det her, så må vi ikke komme ind i kirken, fordi ja, de synes, det er for sluttigt. Det er bare ben, ikke? Altså. Men vi filmer videre. Så står vi her ved haveren. Ej, hvad hedder det? Det hedder exchange. Gina skal væk penge. Fordi der taget arabiske penge med, dollars med og danske penge med. Men alle mine euros, og så havde jeg ikke taget så mange euros med. Hvor langt kan man lige komme for 100 euros? Så det er ikke så langt. Ikke så langt. Man kan lige få en vaffel eller et andet. Fie ved, hvor alting ligger. Hun kunne endda huske, hvor den her lille shady exchange ligger. Fordi jeg er fucking opvokset her, mand. Det her det er mit fucking hood. Jeg ved alting her. Laver du, Fie? Jeg går og shopper, og så ser jeg helt i skoven, fordi at jeg er ikke hjemme her, der er premiere, eller ikke premiere, jamen jeg er med i programmet i aften, så jeg er nødt til at se det her, fordi at, jeg er ikke i Danmark. Og der bag bliver rundt i mango åbenbart, og ser helt i skoven. Ser helt i skoven og shopper, jeg har fundet et outfit og en top. Jeg tror, at den her jakke herovre er lige dig. Det her det er sygt Kim K derovre. Oh my god. Og du får det lækkerste bruschetta ever. Ej, hvor er det lækkert. Ej, det ser så godt ud, skat. Må jeg ikke smage en musling? Jo, man. Bare hands. Ej, var det godt. Ej, var det godt. Var det lækkert? Vil du smage mit bruschetta? Ja. Okay, så vores videoblog slutter snart. Vi glemte faktisk at lave den færdig i går. Vi sidder her og spiser bruschetta, og så skal vi til at... Men jeg føler lidt, at det er dagen efter nytårsaften. Ja, det er virkelig slemt. Men vi ses om lidt. Babe, list black, lidt mange. Hej bloggen, så er vi tilbage. Og vi har faktisk lavet en ret fæl videoblog her fra Milano, fordi... Vi glemmer faktisk hele tiden at filme, så det her det er bare en masse klip fra Milano, og så har jeg købt blomster til mig selv, fordi jeg er en independent woman who don't need a man, og ja, vi er faktisk ret tømmermandsramt i dag, fordi vi både drikke i går. Vi skal i hvert fald ikke være ude i den virkelige verden. Okay. Boom! Og velkommen MTV til mit crib. Fie, hun føler sig altid mest tilpas på den røde løb. Det er faktisk rigtig sjovt, fordi det er også sådan en lobby. Det er faktisk ret fint, ja. Hvor der bor ikke mange gamle rige mennesker, så de hader os bare på sin navn. Jeg har fået at vide, at vi skal holde kæft her til flere gange, og det har vi ikke gjort. Her den anden dansede jeg sådan der om natten helt for mig selv. Vi danser sådan om natten, og de er mega små. Invasoren er også rød bag. Der er også rød løber herinde. Det er så sjovt. Der er også rød løber her. Altså rundt for. I love it. Nu er vi her. Yes. Ej, hvor flot. Lige når man kommer ind. Ej, okay, der er rodet. Men du ved, lyset. Okay, babes. Hov, døren er åben. Jeg glemte at lukke døren. Okay, jeg skriver. Ciao. Bello. Amore. Ej, det er også for meget. Hvad gør jeg? Vi er ikke kærester. Og her, det er virkelig svært, fordi vi er ikke kærester, og det bliver vi heller ikke. Men vi hyggede os. Så hvad gør man, når man skriver, velkommen til Fie Laursens liv, seriøst. Velkommen til mit liv. Okay. Skal det ligesom den der sang, du synger hele tiden. Welcome to the show, welcome to my life. Ja. Thanks. For showing me a good time. Det gør jeg. Ej, jeg er ikke 10 år, og så laver jeg sådan en læbestift. Er du klar? Kom med mig. Vi laver et læbestift. Den har jeg herude. Nu får man lidt min lue. Hurtigere, babe. Pas på, du ikke falder. Okay. Kører du klar? Nu skal han sgu nok blive varm. Det bliver nu. Åh, det er den big lipstick. Yeah, thumbs up. Cuteness. Og jeg skal altså skrive XO 4. Ej, jeg skal også skrive 4-4. Det gælder en altid. Okay, er du klar? Nu skal vi ind og lægge den. Ja. 1-3 kan vi være mere klar. Kom. Nu skal vi gøre det her. Jeg har også rent hans sæk. Jeg fjerner lige det her. Fuck, det er hans trøje. Så vil den ren. Og sådan gør man det. Velkommen til Fie Laursens liv. Bare endnu en akavet dag i what to do, når man ikke rigtig er kærester. Og ja, så tak, vi ses.